Hej alle sammen og velkommen til endnu en video. I dag der skal jeg unboxe en pakke, som jeg har vundet en giveaway. Lad os kigge på det. Den her pakke har jeg vundet en giveaway på en kanal, jeg mener der hedder Unboxing Danmark, af en der hedder Mathias. Og der vil lige være et lille link i beskrivelsen til hans kanal, så et lille shoutout. Men ja, lad os kigge på det. Så kan I andre også, som ikke lige ser hans kanal, så kan I sådan gætte, hvad er der mund i den her æske. Lad os lige prøve at kigge. Ikke særlig meget, det er bare gaffa det her. Yeah! Og vi har to ting. Den ene ting. Yeah! En lille MP3-afspiller der. Lille silikonekar. Lad os lige prøve at zoome ind på den. Således ser den ud, så jeg kan se, at den er send, og det vil sige, at det er en creative. Derudover, udover den lille MP3-afspiller, der er der Sony Vegas Movie Studio HD. Og nu er der nogen, der sikkert vil sige, du har jo Mac. Ja, det har jeg nu. Men om ikke særlig mange dage, jeg mener, det er omkring lige før sommerferien, der får jeg en Asus bærbare computer, som jeg har købt med Windows, så der vil jeg kunne bruge det her på. Men lad os da lige lave en lille hurtig unboxing af selve det her. Her er det her. Blu-ray, ja ja ja, det film er. Vi vil gerne se på varen. Woop! Der er en lille manual. Det kan ikke bruge til noget. Der er også med alt muligt på kinesisk, som I ikke kan se. Og så er der selve den her. Woo! Sony og Vegas. Nå, det var egentlig bare en lille hurtig random unboxing, jeg lige vil dele med jer. Jeg glæder jer til næste unboxing, det bliver nemlig en Asus K55 VM. Vi ses, hej hej.